boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. Vi skal flyve 7 timer, og vi har fået puder og alt muligt. Og så ser jeg downsizingen her på min skærm her. Så ja. Ja, jeg glæder mig til at lægge mig til at sove lige fly. Så ja. Hvor er de? Lige nede her. Nå. Herovre. Der kravler ind lige her. Ej, hvor små små grønne ting. Okay, vi sidder så på et sted her. Manginus pizzeria. Vi har bestilt pasta på en pizzeria. Okay, vi har fået spaghetti med meatballs her, og de andre har fået det der, som jeg ikke ved hvad, så ja, lad os prøve at smage. Okay, vi er så ankommet til hjemmet fra et stykke tid siden, jeg bare ikke rigtig fået filmet noget endnu. Der er det sådan den kæmpe dør, man kommer ind af. Så har vi sko der. Så har vi spejl der. Så har vi den ene stue. Vi har 2. Her. Så har vi køkkenet herude. Og så har vi pool her. Så har vi værelser derovre. Tag lidt der. Men det kommer jeg til senere. Og mig og min bror. Vi har lige været derude. Så har vi, hvor min mor og min papfar lige sover. Og så har vi altså sammen, hvor man kan vaske fingre. Så har det andet toilet her. Kæmpe. Kæmpe, kæmpe skab. Så har vi så køkkenet der. Så. Der. Så har vi så. Er den låst? Ja, der. Garagen, hvor bil står der. Og så har vi fået cykler. Kun 3 desværre, vi mangler bare 1. Så har vi en anden stue her. Så har vi mit værelse. Nå, min telefon faldt lige ned. Så har vi mit værelse her, som der er ret stort, faktisk. Så har vi et skab her. Med ikke rigtig intet i. Så har vi American, og hvis I vil vide, hvor vi er, Rip Patrick. Svar mig bare firka, nej, han var sjov. Hvis I gerne vil vide, hvor det er, vi er lige nu, så er vi i USA, Miami. Vi er i USA lige nu. Så har vi det andet toilet her. Lidt større toilet.
Så er vi. Min brors værelse. Ja. Og så har vi min brors værelse her. Han har så to senge. Og så har man sådan til ved der, og så har man så udsigt til alt det her. Lige her. Så ja. Sammen så et andet stort vær, ikke værelse, gab her. Så ja, det er nogenlunde huset, vi bor i. Så ja, det var huset. Og ja, vi har wifi. Så ja, det var huset, det var rundvisning. Og det er tung. Ja, det er måske lidt for varmt indenfor, så jeg tænker, at jeg hopper i poolen, så ja, vi ses efter der. Ja. Hey Google! Okay, det er som der er sket, ikke? Jeg har fået sådan en Google Mini ting, den er sygt nice. Så ja, ja, det er, ja, det, ja, det er faktisk rigtig nice. Så ja, og det er, hey Google! Hey Google! Så ja, det er dag 3 nu, og klokken er 10 om aftenen, så klokken er sådan 6 om morgenen over i Danmark, så ja. Ja, vi ses næste dag. Hey Google. Which is better? Which what? Wendy's or McDonald's? On the website fool.com, they say, the difference is Wendy's has always been considered more of a better burger chain than McDonald's. Okay. Okay, nu tænker jeg sikkert, hvorfor spurgte jeg hende om det? Nu får jeg simpelthen at vide, hvorfor. Det er fordi, vi skal på Wendy's for første gang skal jeg på Wendy's. Og vi har ikke været på Taco Bell endnu. Men vi har været i Target, men ikke i Walmart desværre. Så ja. Ja, så lad os se, om Wendy smager godt, eller ikke. Så ja, vi ses noget af, jeg smager det. Okay, i dag er det den 4. juli, og jeg er stadig i USA, og så man holder sådan noget i USA, hvor der man fører fyrværkeri op og sådan noget. Så ja, det er derfor, der er sådan noget fyrværkeris ting og Fortnite, et armshow og sådan noget. Så ja, det skal vi ud og holde, hvor der kommer til at være en masse fyrværkeri, så ja, ja, det glæder mig til. Okay, det er, eller i går var det sidste dag, men i dag skal vi hjem, og nu tænker jeg sikkert, Daniel, der var jo kun sådan gået 2-3 dage i vloggen, hvor blev alle de andre dage, så der er ikke rigtig sket så meget på de her dage, som det er det, jeg kunne filme med, fordi man måtte ikke optage og sådan noget, så ja, det har været derfor. Så ja, vi skal hjem nu. Jeg glæder mig. Og vi er et andet sted. Vi har været sådan i en lejlighed. Her. De sådan 3 sidste dage her. Så ja. Og glæder jeg, når jeg kommer hjem og spiller sæson 5. Glæder jeg. Jeg glæder mig til, at jeg kommer hjem, så ja. Det var vloggen. Vi ses. Hej. Okay, vi sidder i
den første lufter. Vi skal heldigvis kun med 2 fly. Det første fly sådan 8,5 time, tror jeg. Og så det andet fly skal vi kun med i en halvanden time. Så skal vi så være i London i 10 timer efter det her fly, som et sted. Og så kommer vi så hjem sen om aftenen. Ja. Vi ses, når vi er i London, tænk. Vi sidder i lufthavn. Vi er lige fløjet med det ene fly, og nu venter vi på det andet fly. Så hvor vi kun skal flyve i en halvanden time, så. Og så er vi hjemme i Danmark. Jeg glæder mig sindssygt meget. Skal jeg også få endnu den her vlog. Hej. Det kan være, at mit hår ser lidt ondt ud, men jeg er simpelthen lige kommet hjem, og alle er bare trætte, så jeg tænker, at vi også tager at sove, så jo. Det var det for vloggen. Håber, at I nåede vloggen. Hvis I gør, så skal I like og subscribe. Skider det gratis. Det koster ikke nogen penge. Men vi ses.